Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe. Til der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres hjort. Og en herrens engel stod for dem og sagde: Pas på, det er ved at brænde for langt. Gud, det er min tur til at puste ud. Det er det i hvert fald ikke. Er det måske den 14. eller hvad? Jeg skal nok holde øje med den. Men nu skal I høre, hvad englen sagde. Var det måske ikke Niels, der pustede ud i går? I forgårs. Frygt ikke, sagde englen. Nu er det altså brændt for langt. Frygt ikke, sagde englen. Til jeg forkynder eder en stor... Så gider jeg overhovedet ikke puste lys ud, hvis det skal være sådan. Frygt ikke, sagde englen. Jeg har fået fat i den. Æseldragten. Forstår jeg? Hvis Beate ikke vil puste ud, så vil jeg godt. Frygt ikke, sagde englen. Til jeg for... Hvad er det for noget? Det er noget